Er de færdige med vores uge? Og så når I sidder, så præciserer bilerne. Så prøver I bare til, hvor meget der bliver arbejdet. Så prøv at se her, styringsslaget fra Martin Laursens bil. Hjulene de kan dreje rigtig meget i forhold til normale biler. Og det er simpelthen fordi vi får dem helt ud af vinkel. Så for at kunne redde sig, så skal vi have ekstra styringsslag her. Ligesom her. Og okay, så var det. Ser de godt ud? Må vi lige høre en hånd, ser de godt ud? Ja! Ej, det ser okay ud, gør de ikke? Det er sgu da meget nuttet. Skal vi bare se lige om lidt, så får de chok, for de ved ikke, hvad de skal her. Hvis I står her et øjeblik, så har vi den danske Stig her, der kommer hen og peger, hvor han gerne vil have menuen stående. Skal herud. Nå, det vi lige skal se her, det er jo, at nu er jeg jo stået og råbt og skræd over, at det er præcisionskørsel og alt muligt andet. Og Ken Engel, han vil gerne lige vise, at det faktisk kan lade sig gøre. Og hun skal bare stå og stille. Giv mig en hånd derude! Er I ikke modige? Og nummer to, hun står bare og tænker, fuck mand, hvad har han gang i? Jo, jeg vil give hende også lige en hånd. Esther, flot kørt det her. Det er rigtig, rigtig flot kørt det her. Giv ham så fint en kæmpe hånd. Det er sådan, det skal gøres. Så har man altså styr på sine damer. Hvad fanden det nu er? Jeg skal jo ikke sige, at det er ikke noget spil. Sådan der, giv os en hånd. Kav så og fink. Giv en tur i kællingen. Eller hvad det nu lige er. Jeg kan ikke se noget. Så jeg kan bare blive stående. Jeg kan ikke se noget. Skal jeg blive stående? Nå, det må jeg gerne, jeg er ligeglad. Det står mig fint. Nu skal I se her.